Nej, jeg tror, jeg ser dem hele. Eller det ved jeg ikke. Nej. Kan man egentlig godt dø, jeg? Det var medic, ikke? Jeg ved jeg ikke. Jeg kan ikke se en pind, jeg er helt nede der. En død i medic. I saved your life in medic. Now you owe me. You owe my, you my life. Oh my god. Don't kill me. So, what are you gonna offer me? Thank you. Oh! Her, dude. Der ligger meds og en ekstra DX sådan her. I saved your life, man! I'm bad! Hvordan? Prøv at flytte dig for helvede! Nu er han jo væk, mand. Han er ved bilen, ved bilen, ved bilen! Han er død. I saved your life again, buddy! I saved your life. You owe me. I will. Are you coming back with cheats or what? Oh, det lyder vildt, det der kommer. Han er bag stor marked, dude. Are you gonna die to the some bitches, man? Gonna die. Foran. Eller hoppede han over? Dude. Jeg kommer. Han er oppe over nu, han er herom. Han er under mig. Kom. Han er død. Hello? Hello? Der er en mere! Dude, for siden for helvede, kom nu! Var de to? Hey guys, you died! Hey, Sunny. Jeg blev bange lige, da jeg så den anden mand. Det gjorde jeg sgu da også, når du tænker på, at jeg hoppede ned i hovedet af dem. Ja, der er den. Der er den. Han kan leve så lidt i at kaste granater, om lige ved at køre en gemlights ud. Nå her, du kan lige få nogle af dine meds tilbage. Ja, det skal jeg også brug for jeg har ikke flere, jeg har en DX. Men det der med, at du ligger der, kan du ikke lade være med det, for du blokker fuldstændig, når det er. Hello? Prøv lige Sigtul? You there? I saved your life. I saved your life. Jeg har droppet med. LF, jeg har købt for mange GC, så tænkte jeg, om du ville have doneret noget max eller noget. Det vil jeg ikke sige nej til, dude. Hvis du vil donere noget, så siger jeg ikke nej tak. Mangler du en gun? Jeg har en AKS og et ekstra mag. Nej, jeg har så ikke, jeg kører fint, så jeg kan bare... Jamen her, hold nu kæft det der, din idiot. Nej, jeg kan bare beholde... Sin server, du kan mødes ved safe.
Ja, yeah, okay. Jeg tror, jeg skal have en løbet op. Jeg ved det ikke. Hvem er den blæser der? Hvor er han henne? Om du er bange, efter du kom ind. Kors, alle bliver bange. Zombie? Ja. Medic? Hello? Hello? Skal jeg gå den? Altså, jeg giver. Fuck nu af, den er langsom! Han er i bagrummet. Hvis det er, så skal du sige til, så skal jeg lige over. Jeg rykker over og stiller mig sådan, at jeg kan skyde ind, hvis du prøver. Du push me in, du push me. Jeg kan ikke se noget den. De har sat den der wood shield perfekt, dude. Eller right shield perfekt. Nej, jeg tror, han er i højre rum. Nej, han gik ind bagved. Han var bag right shieldet. Så er de måske to. Men ham der, jeg skød efter, han er i bagrummet, dude. Jeg prøver at køre. Jamen prøv at, jeg skal lige finde point. Jeg ser en. De er to, dude. De er to i bagrummet. Han er lige lagt prone. Ja, jeg har den her, Prøv lige, vent, jeg tjekker lige bagved. Vi er clear, go! Han er her i Mossberg corner, og du kan godt damage ham, hvis du vil. Hvad? Du kan godt damage ham, hvis du vil. Jeg kan ikke finde ud af det. Jamen, de har sat det der right shield perfekt, så ikke? Jamen, du skal bare se, om du kan lock ham ud. Prøv ind. Du skal lige vente i hvert fald. Jeg skal lige have en ordentlig position. Der. Ja, der er to lige bag i, altså. Fuck det, jeg kommer ned til dig, dude. Så kan jeg tage den nærmere. Bare gå third cruisen, og så giv den et hurtigt crit scope. Seriøst? Så dækker du, ikke? Altså, vent. Hvordan siger du? Okay, kig hvor det er med Metzen, ikke? Han er det der. Okay, så når han står foran dig, så creakscoper du i third person. Jeg fik ham! Yes. Ja, nej, der er en mere, dude. Der er en mere. Han død. Hello, boys! Oh, man. You died. Yo, oh, man. Oh, my. Yeah. Det tror jeg ikke. Jeg har ikke nogen på Skype. You died. Why? Oh my god. Why was that cheat? Oh my god. Jeg går op på mit tag igen. Tak for det der. Heldig nok, at den virkede først skud, for jeg har ikke stået og brugt flere. Har jeg ikke fået ham der, så har jeg bare ladet være. Lidt mærkeligt, din chat den virker ikke på min server. Det er lidt irriterende lige nu. Fuck det der, det var weird. Seriøst weird. Blønd. Hvad laver du? Der var en fyr lige her. Seriøst? Ja. Han lå bare, hey. Når jeg tænkte, hvad for fuck, man. Hey. Så jeg bare landet, der bevægte sig lige der i hjørnet. Hello, boy.
Han insta lige ved dig. Nej, han stod herinde indenfor i selve rummet den i hjørnet. Nå. Stod han bare i billedet. Jeg har kun 7 skud. Der er en anden en! Han er død. God damn! Fuck, var han oppe ovenpå? Han var ovenpå.